Højre, træder tilbage på venstre, så skal vi dreje en grad omgang over højre skulder, det vil sige selv. Goes my heart, I smell your perfume. Don't hesitate, I can't wait. Please come to me soon. Driving down the interstate, running 30 minutes late, singing Margaritaville and minding my own. Some foreign car driving to the road rage. Det er sådan noget med Eibelong. På 32 små trin, som er ganske nemme. Ja. Og det her er legnet, så vi skal have udkommet af ryggen til jer. Som har en sætter på. Som sagt, dansen den hedder... Det lyder sådan som til sidst, så er det lige ikke sagt. Ja, så kan jeg høre, hvor vi er tak. Vi prøver lige en gang til, og så starte med højre vejen. 7, 8, vi går til højre, venstre bagved, til højre. Laver det. Halv, tøl, klap, klap, sway, sway. Så tror jeg, I tør godt til. 6, 7, 8, 1 til shit. 1 til shit. 2 gange paddetøj. Klap og sway. Klap, klap, sway, sway og 1 til shit. Og til shit igen. Paddetøj. Og klap, sway, shit. Heroppe har det set fantastisk ud. Det er godt nu. Jeg skal lige sige en ting. Var der nogen, der fik varmen?